Velkommen til Sofies debat. I studiet i dag har vi Hanne-Vibeke Holst og Nieren med. Hej Nieren. Hej, hallo. Sofie. Og på den anden side af mig har vi Hanne-Vibeke Holst. Hej. Hvad har du tænkt? Hvad er din holdning til det her? Jamen, hvis du mener med holdning til Nierens tekster, Ja. så har jeg 2 små søde børn. Eller, de er teenager, men det er jo mine 2 små søde børn. Og hvis ikke jeg havde det, så ville jeg nok ikke have opdaget det. Men jeg føler, at Nieren han forurener vores voksnes offentlige rum og gør skade på vores små engle med hans barske ord. Er du klar? Hvad mener du til det, Hanne-Vibeke Holst siger? Ja, men jeg synes faktisk, det er lidt forkert, det hun siger, fordi Kom nu med den der rapper. hvis du kigger på for eksempel hendes børns daginstitutioner, så kan du se, at der er ingen af dem, der snakker pænt, og det kan du ikke tilkomme til mine sange. Og hvad de hører i skolen, og hvad de hører i mine tekster, det er sådan cirka det samme. Så det, prøv at se nogen diskutere med sin mand derhjemme, og de står og råber af hinanden. Det er det, de hører i mine tekster. Ja, det vil jeg også give ham ret i. Hvad tager du også? Jamen, det kan godt være, at mine børn har hørt det før, men han gør det i hvert fald ikke bedre. Og jeg føler virkelig, at man bliver nødt til at lydisolere sig selv, for ikke at blive sløset til alle hans barske ord. Og det er det samme med blandt andet hans homies, som LOC og Nieren. Nej, hold kæft, mand. Jokeren. Der også beskriver det modsatte køn som kællinger, luder og bitches og babes, som der er våde og villigt og skabt til at opgejle de rappendes store drenge, som der frit kan udnyttes, der frit kan udnytte en hver så efter behov. Jeg vil altså gerne sige, at jeg er ikke kvindehader på nogen som helst måde. Jeg respekterer kvinder for alt, hvad de står for, og hvis de respekterer mig. Og der er også et godt gammelt rapper-udtryk, der siger, at hvis du føler, det går ud, hvis der bliver rappet om dig, hvis du føler, det bliver rappet om dig, så bliver der rappet om dig. Og så nu skal du prøve at vende kasketten en gang, og så se på mine tekster. Så kan du prøve at se, at for eksempel mine tekster om min ekskæreste. Ja, jeg rapper om hende, og jeg har svinet hende så mange gange. Men hvis du skal prøve at se, og hvis hun lavede en sang om mig, så er der ikke nogen, der synes, det var meget forkert, fordi jeg er jo bare sådan en skide rapper. Igen, fordi man kunne ikke se det. Ja, du gider heller ikke tage ansvar for den skade, du har gjort, og som dine tekster måtte have forvoldet. Som du selv siger, hvis en eller anden går ud og gør en tosset gerning, så er det ikke min musikskyld. Og hvordan kan du egentlig vide det med sikkerhed, Nieren? Når politiet her på Frederiksberg går rundt, hvor jeg bor, og min datter færdes på de vintermørke aftener, og de ser flere og flere grove voldtægter, hvor de er rigtig voldelige. Hvordan kan du så være sikker på, at det ikke hænger sammen med din måde at fremstille pigerne på? Nu har jeg lige sidste kommentar her, inden jeg skal skynde mig videre til min optræden her senere i dag. Men jeg vil gerne sige, Hanne-Vibeke Holst, og nu skal du edder Rasmus efter, at mine tekster om alt det med voldtægt har ingenting at gøre med ungdommen i dag. For eksempel en om Forenegade eller på Strøget i København. Der er det ikke mig, der får mændene til at lave en one-night-stands med kvinder. Det er det ikke. Det er dem selv, der gør det. Og bare fordi du ikke kan acceptere, at det er ved at blive normalt, så skal du ikke give mine tekster skyld. Så du mener ikke, at teksterne de påvirker unges hverdag? Nej. Er det den eneste kommentar, du har? Ja. Okay, så skal du komme med din konklusion. Har du noget at tilføje, inden vi slutter? Jeg vil bare lige sige kort, at jeg synes ikke, at han er klar over, at de ord, han siger, de ikke bare forsvinder sporløst i atmosfæren. De bliver faktisk her i det offentlige. Det skal han ikke være særlig stolt af. Ja, det var så aftens debat. Det var aftens debat om Nierens tekster, hvordan jeg har forskellige synspunkter på det. Og at vi er kommet frem til, at Nieren han har ret. Nieren han har ret, fordi at Det har han bare. det har han.